så får vi ham med igen, min lille søde fridedreng, Sebastian. Som er blevet storebror til en fridesøster. Men hun er først klar til at flytte fra sin mor og far 5. maj i år. Og min fride Sebastian glæder sig rigtig meget til at se sin lille søster. Sebastian. Nå, bare Sebastian. Er du en god lille fridedreng? Er du det? Men jeg betaler for fritidssøsteren 1. maj 2500. Så nu ved vi det. I kan jo se, hvor sød han er, ikke? Er han ikke bare sød, min fridedreng Sebastian? Nu kan I lige få lov at se ham, hvor sød han er. En sød fride dreng,
Sebastian. Pigen, hun er meget mere lysere i farven. Bare så er I forberedt på det. Og så skal jeg kun nøjes med de to fritter. Nå, hvor er Sebastian? Du er sådan en god lille fredelig dreng, Inger Sebastian. Du er meget sød, ikke også, Sebastian? Nå. Du er sådan en god dreng. Ikke også, Sebastian? Nu piller jeg lige den her sele af ham. Så kan I lige se. Fordi han har en sele på indenunder.
Janine her. Og det samme, det har hun så også, når det er. Hvad du putter, Sebastian? Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And low are you wine. And low are you wine. And low are you wine. Hello on you wine. Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And low on you wine. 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 Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And low are you wine. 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 Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday, morfar Ib. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And low are you wine. And low are you wine. And low are you wine. And low on you wine. Tillykke morfar Ib med din fødselsdag i dag, den 1. april. Hilsen fra din barnebarn Maria Louise Vøjdemann og min Fritte Sebastian. Og også fra Louis. Jeg håber, du ser filmen på YouTube. Jeg skal også i bad i dag, onsdag. Mit hår trænger til at blive vasket. Så nu ved du også det. Hvor er sådan der?